I Danmark sker der omkring 50.000 arbejdsulykker hvert år, og det har store konsekvenser for både ofrene og deres arbejdspladser. Der er næsten altid tale om mange ting, der tilsammen gør, at der sker ulykker. Desværre bliver mange ulykker kun forklaret ved skæbnen eller ved, at nogen ikke tænkte sig om. I andre sammenhænge nøjes man ikke med at lade skæbnen være den eneste forklaring, og det skal du heller ikke gøre, når det handler om din sikkerhed. Mange ulykker sker, fordi det er let at gå på kompromis med sikkerheden, når andre hensyn trænger sig på. Måske er det næsten fyreaften, eller tidspresset på opgaven er for stort. Måske er maskinen eller lampen i stykker og kan først repareres senere. Kræv af både dig selv, kollegerne og ledelsen, at sikkerheden altid er det vigtigste, og at det kommer med, når I planlægger arbejdet. Mange ulykker sker, når det roder eller lyset er for dårligt. Du synes måske, at du godt selv kan finde ud af dit eget rod, men din kollega, nattevagten og rengøringsmanden kan nok ikke. Så ryd op efter dig selv, kræv at de andre rydder op og sørg for et godt lys overalt. Det bedste er at prøve at forestille sig, om nogen kan komme til skade. Du har sikkert oplevet mange gange, at det kunne have gået galt. Lav en systematik, så I kan lære af de farlige situationer. Tag for eksempel et billede af situationen, så du kan tage det med på næste personalmøde, og så andre kan se, hvad du mener. Når du eller en kollega kommer til skade, så har I mulighed for at lære noget om, hvordan I kan undgå ulykker i fremtiden. Brug tid på at lede efter en masse forklaringer. For eksempel tidspres, glatte gulve, rod, oplæring, maskiner og værktøjer. Hold din leder fast på, at dårlig planlægning kan føre til ulykker, og han derfor skal tænke på sikkerheden allerede i planlægningsfasen. Ulykker kan ske på et øjeblik. Det hjælper ikke at tænke, at det kun er et øjeblik, du fjerner gelænderet på trappen. Når din kollega først har brækket nakken, så vil han næppe takte for, at det kun ville have taget 5 minutter at hente det nye gelænder.